Nå, nu skal I se et sjovt stykke legetøj. I USA hedder det en mini potato gun. Det er en lille kanon, der kan skyde ting af. Den består af et stykke fra en kuglepen her. Og så er det en filmrulle, æskeholder ting. Og så er det en tænder fra en lighter. Og den virker på den måde, at herinde i kammeret, der har vi 2 søm, som laver en gnist, når man trykker på tænderen. Så, men det vil egentlig bare skyde den af. Så vi skal lige have den lat. Sådan der. Og vi bruger lightergas. Det bedste, det er at bruge hårlak. Den er klar. Jeg kan lige se her. Sådan er den. Den tog 10 minutter at lave. Og der er mange timers underholdning i sådan en fætter.